velkommen til den her video. I dag skal jeg lave nudler. I kan følge med, hvis I skal lave nudler og I er sultne. Det er nemlig frokost. Ja, nu vil jeg egentlig gå i gang. Jeg har sat kogende vand over i elkedlen. Det må I godt starte med at gøre. Og så skal den nok være tynd. Og så skal jeg finde en nudlerpakke og en skål. Og en gaffel. En gaffel. Sådan en gaffel skal man have. Hvis I kan høre det der, så skal I tage det. Jamen, jeg håber egentlig bare vil hygge jer i den her video. Tak. Nuller. Ja, så skal jeg egentlig bare lige åbne. Og senere på dagen, så kommer der også en masse andre. Hvidt og... Jeg skriver lidt ned i kommentaren, hvis jeg også kan lide at spise nudler uden noget som helst. Jeg skal også spise sådan. Og skriv hvad vi skal lave næste video. Og hvis I ikke har gjort det, så kan I like og subscribe. Jeg er fuldstændig enig. Gør det ned i kommentaren, tak. Så tager man sådan en her. Hvis man godt kan lide stærke ting, så tager man chilien. Det er den her. Og hvis man ikke vil have stærke ting, så lader man være. Og så tager man sådan en. Og jeg kan ikke lige stærke ting til jer, hvad jeg eller hvad? Og jeg tager lige sakser-klipper. Hold her. Og jeg håber, I vil se med til videoen slutter. Det har sat pris på, meget pris på, tak. Og jeg håber, at de får idéen til at høste. Og andre YouTubere, de diskuterer at følge os her. Det er faktisk ikke min kanal helt, hvis I vidste. Det er faktisk min mormor, men jeg har fået lov til at få kanalen med dem sammen. Så ser det sådan her ud. Og så har jeg taget noget af det kogende vand, ikke? Og jeg rører kun håndtaget, når jeg gør det her. Og hvis det er, så husk lige at sige til jeres venner, at de også skal se det her. Hvis I vil. Håber. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave næste video. Det er lidt klamt. Det er nok fordi det. Skriv, når I spiser jeres nudler. Og jeg håber, at I godt kan lide videoen. Og hvis I ikke kan,
så vil jeg bare lige sige like stadig og subscribe. Så gør mig glad. Og min lille søster. Og se Malle. En af videoerne fik en undervisning af huset. Håber I vil følge os. Vi bliver glade, hvis vi og hvis jeg laver alt der. Og skriv noget i kommentaren, hvis der er noget, jeg skal lave næste video, som der er meget vigtigt. Altså, vi starter i går. Men vi har fået lagt 2 videoer ud allerede. Og det er familien Storm. Det står for familien Storminger. Nu lad være med at sige, hvad der sker i den her video. Og vis det til jeres søskende, hvis I har nogen. Håber I har. Og hvis nogen af jer venner fra min klasse ser den, så vil jeg håbe, at de godt kan lide den. Og ja, alle jer andre, selvfølgelig. Det smager godt. Ikke? Bare spis det sådan, som I godt kan lide det. Hold jer, venner. Jeg håber, I ser den. Jeg håber, I vil følge min kanal. Og hvis I ikke kan se de andre videoer, så vil jeg gerne have, at I gør det, ikke? Vi ses i næste video. Håber I vil lave det her højst. Hej hej!